Nå, men bro, hvad lavede du så i går? I går? Nå ja, der var jeg op. Jeg fik noget bænk og sådan nogle triceps extensions, og ja. Jamen, jeg tænkte faktisk sådan lidt mere uden for fitness. Bare sådan, jeg vil godt lære dig at kende. Ja, uden for fitness. Nå ja, Ja. der spiser jeg sindssygt meget protein og nogle carbs og sådan noget. Altså, bro, hvad er der galt med dig? Hvad mener du? Jeg skal aldrig have spurgt, jeg ved slet ikke, hvad jeg laver. Bro, hvad mener du? Altså, jeg ved ikke, hvad der sker for min gym, bro. Han kan ikke snakke om andet end fitness. Altså, vildt ikke andet. Altså, hvad skete der egentlig lige for min gym, bro? Det ene sekund, der gad han sygt godt at høre om mig. Det næste, der gad han ikke engang at høre om mit fitness. Altså, sådan jo helt galt. Hvad er der sket? Det er bare min elskede hamster er død. Nej, han går på permanent recovery. Hvad mener du? Ja, den har taget sidste sæt. En hamster kan ikke træne i fitness! Undskyld. Jeg smutter bare igen. Ja, det er seriøst blevet for meget. Min ven, han laver ikke andet end at snakke om fitness. Jeg bliver nødt til at sige det til ham. Hey mate, jeg tænker sådan her for tiden. Jeg føler lidt, at du ikke rigtig laver andet end at snakke om fitness. Ja. Og jeg tænker bare på... Bro, ja, den er god med dig. Vi ses i morgen i Pure Gym. Nej, ses. Nej, vent, jeg skulle lige sige noget til dig. Det var faktisk noget vigtigt.